Alex, velkommen tilbage til Fullcraft episode 3. Jeg har spillet rigtig meget, siden vi var her sidst. Og jeg vil godt lige vise jer lidt rundt. Jeg har udvidet det her rum så meget, som jeg nu kan lade sig gøre, uden at ødelægge pyramiden alt for meget. Herover var de her siderum, hvor man kunne komme ind. Der var sådan nogle sidetrapper. Jeg flyttede nogle af tingene lidt rundt. Jeg satte nogle flere af de her furnaces op. Kan jeg se, at holde shift ned? Nej, det kan jeg ikke i dem her. Og så har jeg opgraderet nogle af mine ting her. Den her kiste, hvor jeg har mine værdifulde ting i, har jeg opgraderet til diamant, fordi jeg har en hel masse ting herinde efterhånden. Jeg har skaffet rigtig mange ore, og jeg har smeltet dem. Og jeg ved godt, at jeg kunne have ventet, til vi fik overdobling. Men jeg tænker, det gør ikke noget. Vi får alle de ressourcer, vi gerne have hen ad vejen, så det er rart at have dem, når vi på et tidspunkt skal i gang med at lave maskiner og sådan noget. Hernede har jeg bare lige gravet ud, der var det her TNT og de der kister, som I ved, der er dernede. Det kan være, vi får brug for det rum på et tidspunkt. Og ellers så har jeg lavet en lille vandkilde derovre, og så har jeg minet rigtig, rigtig, rigtig meget. Jeg har brugt meat creep. Jeg har ikke selv minet noget som helst. Jeg fandt den her hakke her, som har mending på. Den fandt jeg ned i den der roguelike dungeon. Og det viser sig faktisk, at den her roguelike dungeon, den går helt herover til vores base. Så når jeg har minen, så er jeg stødt ind i den hele tiden. Så, men I kan se hernede, har jeg minet en hel masse. Og alle de ressourcer, jeg har fået, dem har jeg bare smeltet. Så jeg har masser af ressourcer nu. Det er rigtig dejligt. Ikke kun det her sted hernede har jeg minet ud. Jeg har også gået over i den der mesa biome, vi bor lige ved siden af. Og så har jeg mint ud derovre, fordi der er jo guld over det hele, så jeg har fået en hel masse guld, og det er dejligt. Lad os prøve at se, hvor meget guld vi har nu. Ja, se, vi har masser af guld, og det kan godt være noget af det, der er svært at finde i starten. Udenfor har jeg også lavet nogle ændringer. Alt det her jord, der var her, og den her platform foran, der var en masse bakker og sådan noget, dem har jeg fjernet, erstattet det hele med sand, og så har jeg sat nogle farme op her, og her har vi flax, og flax får vi snor fra. Og på et tidspunkt, man skal ikke have snor i hånden, når man høster flax, fordi så sætter man det sådan her i luften, og det er træls. Jeg ved ikke, om der er mere. Nå, jeg finder det nok, hvis der er. Men her får vi snor. Der var en mere derhen, så ja, hvor er du henne? Der. Gå ikke med dig. Så har jeg sat, så har vi de her rice seeds, fordi ud af rice seeds, der kan vi nemlig lave rice bread. Og nu spiser jeg lige noget af det, fordi jeg bliver sulten af at gå og høste her. Og rice bread, det er meget nemmere at lave en almindelig brød. Fordi det kan vi bare lave ligesom almindelig brød, hvor du tager tre af de her rice. Sådan. Så får du to rice dough. Og de her rice dough, dem smelter du bare, og så får du det her rice bread her. Det ser ikke så lækkert ud, men det fungerer glimrende som mad. Så har vi kartofler og hvede. Og hveden har jeg sat her, fordi det er rart at have. Men også fordi, at jeg lige her ved siden af, som I nok har set allerede, der har jeg rent faktisk fanget mig nogle dyr. Så jeg har nogle får herinde, fordi de bliver ved med at puppe det her bone meal. Så hvis vi på et tidspunkt skal automatisere et eller andet, hvor vi skal bruge en masse bone meal, så kan vi få det fra de her får. Så bliver vi ikke nødt til at stå ved en farm og skaffe det fra for eksempel en skeletsbroner eller noget som helst. Så kan vi bare stå her og skaffe det på den her måde. Så se, nu har vi lige fået alle de her gutter her, så de breeder. Og så kan vi lægge det her ting fra os. Fordi det var det, jeg har lavet herude. Jeg har bare lige... der ligger en seed derovre, det gør ikke noget. Jeg har lavet lidt par farmer. Jeg har gjort det her område lidt pænere. Så har jeg lyst rigtig meget op rundt omkring. Så der burde ikke spawne nogen monster sådan inden for den nærmeste område. Herover har jeg så igen minet en hel masse ved hjælp af de der meat creep. Jeg sidder bare og ser tv-serier eller hører lydbog, og så får jeg meat creep til at mine for mig. Så I kan se, herinde der har jeg simpelthen mine hele vejen ned til bedrock. Og jeg har ikke gravet den eneste af de her blokke her. Det er meat creep, der har gjort det hele. Så det er rigtig godt. Eller det passer, jeg har gravet lidt. Jeg har gravet, hvor jeg har indtil hvor jeg skulle sætte meat creep i gang. Så der var noget herovre. Se deroppe. Der er de der pet clouds nemlig. Vi skal lige have de der pile der. Joink. De der knogler er ligegyldigt. Fordi jeg har ikke så mange pile endnu. Jeg har kun 29 til min bue, jeg har fundet. Og så har jeg været derinde og gå rundt og se, hvad jeg ellers kunne finde. Men herover der er de her... vi faldt ned et hul. Pet clouds hedder de. Eller, jeg ved ikke. Det er sådan nogle små skyer, hvor der er en kiste op ovenpå. Og i de kister kan du finde sådan nogle pets. Så lad os lige se, vi skal også have en spand vand, fordi vi skal også kunne komme ned igen på en eller anden måde.
Så lad os prøve at se, om vi kan komme op til den her, her omkring. Så, og så har jeg bare taget noget med, som vi kan stable, og så når vi kommer ned igen, så kan vi bare fjerne den ned, og så falder det hele ned. Så det er ikke en god idé at bruge cobblestone eller sådan noget, for eksempel, fordi så... Så skal du mine dig selv hele vejen ned. Her der kan jeg bare sætte en fakkel ned, og så falder det hele vejen ned. Nu skal vi være lidt forsigtige hernede, fordi... Når vi kommer tæt nok på, så er der faktisk en blaze spawner heroppe. Vi kan ikke se den, den er usynlig. Den er i en af de der skyer. En af de der skyblokke er en forklædt blaze spawner. Man kan ikke samle den op, desværre. Men lige snart du kommer tæt på, så begynder den at spawne blazes. Så der skal vi nok have... Se, hvis vi nu sætter noget vand her. Bare sådan, så hvis jeg bliver skubbet ned, hvilket jeg nok gør, at jeg så ikke falder ned og dør. Nu har en masse levels, så... Vi skal også have gang i noget enchantment og sådan noget. Så ja, nu kommer de her. Nej. Okay. Nej, nu skal jeg ikke fjerne min hakke. Okay, jeg ved ikke, hvad der var i den, men det... Okay, her. Faldt vi ned af vandet, det er godt. Lad os tage vores vandkilde. Sådan. Og så komme væk herfra. Så kan vi hoppe ned i det vand hernede. Hvad er det god? Jeg ved ikke, hvad jeg er, men jeg får stadigvæk værd til god. Altså den der fornemmelse i maven af, at man... den der faldende fornemmelse. Og nu kommer de der bøller ned og skyder efter mig. Hold op med det. Jeg ved, om jeg kan skyde dem ud af himlen. Det var da ikke almindelige fireballs. Det var da... Det lignede... Det lignede da ghast fireballs, den skyder med der. Jeg skal passe lidt på, fordi hvis den skyder over i en skov for eksempel, så brænder det hele ned. Var der ikke en mere deroppe? Jo, der er to mere deroppe, men lad os håbe, de er despawner. Se om vi kan få det her til at gå væk. Sæt en fakkel. Ja, det kan vi så ikke nu, fordi vandet er stadigvæk på vej ned. Men det er også okay. Der er en mere derovre. Lad os se, hvad vi fik. Sugarcane, det er ligegyldigt, lapis, snowball. Der, vi fik et spiderpet. Det gør, at vi kan... vi kan kravle på vægge. Hvorfor kan jeg høre zombier? Hallo? Er der en dungeon hernede? Jeg kan høre en zombie. Der er bare en dungeon. Okay. Eller en hule. Ja, okay. Nej. Og der er, min framerate lige nu, den lider lidt. Og det er fordi, at det der vand deroppe, det er ved at falde ned af, eller hvad man skal sige. Det der, når creeperen lige springer i luften, så efterlader det nogle gange det der sorte. Og det giver der weather-effekten. Så det skal vi lige passe på. Og det her svær, det giver dem withers et sekund. Så han døde simpelthen den der weather-effekt, der var bagefter. Okay, lad os bare komme ud herfra. Vi skal ikke være hernede nu. Det er ikke derfor, vi kom herned. Lad os lige se, om jeg kan lukke det her. Sådan. Og... Sådan der. Det er ligegyldigt. Og nu er vandet væk, så kan vi fjerne det her. Sæt den fakkel der, og tag den der. Og så kommer det hele ned. Og de der blazes, de er åbenbart despawnet. Så jeg vil lige klippe, så vil jeg gå op til den der igen. Så kan vi lige se, om vi dør deroppe. Det kan godt være, at jeg i virkeligheden skulle have fjernet den der sky. Det ved jeg ikke. Jeg kan også... vi kan gøre sådan her. Okay. Boop. For at vise, at vi har været ved den der sky. Bare så jeg ikke går op til den igen en anden gang. Det var den der, så skal jeg op til den der over nu. Okay. Så er vi der næsten. Og det er allerede ved at blive nat. Jeg synes, at jeg lige har sovet. Nej. Okay, det var ikke så godt. Dammit. 37 levels. Nå, så kan jeg sove, og så kan vi gå derop igen. Der er en, der spurgte mig, om der er gravestones med i den her mod, eller om du bare dropper alle dine ting, ligesom vanilla. Der er de her, jeg ved ikke engang, hvad det hedder. Er det en gravestone? Ja. Hvis jeg stiller dig ovenpå den og trykker shift, så putter den alting tilbage, hvad der var. Den giver dig dit armor på, lægger ting ind i dit inventory, hvor det var. Så ja, det er der. Så nu vil jeg se, om jeg kan komme derop. Dumme ham. Okay, der er et trick her, jeg vil prøve, hvor vi kan kravle op af ved hjælp af vores spand. Så hvis jeg samler vandkilden op, og så sætter den højere op, så burde vi kunne kravle op af med den. Sådan her.
Og så forhåbentlig, når vi er inde i vandkilden, så kan de der blæskugler ikke rigtig ramme os. Så lad os se, om vi kan komme op. Op til den øverste der. Så skal vi lige vente på, at vandet fanger os. Sådan. Så har vi fået vandet flyttet helt herop nu. Okay. Nej, lad være med det. Au, au, au. 4. Fik jeg det hele? Åh, godt. Okay, vi fik det hele, fordi der er stadigvæk plads i inventory. Glimmerne. Åh, nu skal jeg op og hente vandkilden. Lad os lige se, hvad vi fik. Snow Golem Pet gives you snowballs. Knockback. Okay, så vi har fået et spider pet og et snow golem pet. Et par diamanter, lidt guld. Ellers ikke noget fantastisk. Men der er et af de der pets, er et pet, der giver dig creative flight. Så, der er en fireball, der er ramt derovre. Prøv lige vent, kan jeg ikke slå det der firetick? Er der ikke noget, der hedder en game rule? Fire. Do firetick. Do firetick. Og den står til true. Lad os sætte den til false. LSC. Sådan. Så kan ild ikke sprede sig, fordi det er irriterende, at den brænder alting ned på den der måde. Okay, jeg skal derop. Okay, så vi kan hente min vandkilde der. Nu skal den bare lige falde ned. Eller sige J waypoints removed it at death. Der var et andet. Jeg fandt et andet pet cloud et eller andet sted, men den kan jeg hente off cam på et tidspunkt. Jeg vil bare lige vise jer, at de er der, og hvordan jeg har tænkt mig at komme op til dem. Så har jeg set, at der er sådan en village herovre. Den tænker jeg lige, vi kunne kigge. Lad os tage den her. Den der waystone. Den er rigtig god. Jeg ved ikke, om vi har sådan en her, så lad os tage den. Der er noget mad her, det har vi allerede. Der er nogle af de her totems her. Hvis ikke I har set dem, så er det de her. Hvad hedder den? Totemic. En mod, hvor du kan lave de her totem poles. Og hvad er de her forskellige blokke, du skærer ud med en carving knife, altså en skærekniv. Så har du en totem pole base hernede. Så har vi en ocelot her. Den giver dig. Se, hvad har vi nu her? Vi har speed, det fra ocelot. Og bat, den gør vist nok, at jeg kan. Det kan også være, det er spider. Hvad har vi? Ja, spider gør, at du kan kravle på ting sådan her. Og bat, den giver dig. Jeg ved ikke, jeg tror, det er højere jump speed. Hej, hvad er du? Electrician? Jamen, goddag med dig. Goddag, du. Er det dine briller, du har i panden? Ja, okay. Du er meget fin. En fin lampe. Skal vi hugge lampen? Joink. Det så du ikke. Shh. Godt. Vi hugger lamperne. Dem kan du simpelthen selv lave, de her totem poles. Det er ikke svært, men de har kun rækkevidde på 5 blokke, så herover til, dertil. Når jeg står herude for nu, så kan I se, nu har jeg kun min toughness. Jeg ved ikke, hvor den der toughness buff, den kommer fra. Hvis der er nogen af jer, der ved det, så må jeg gerne sige det. Er det den her måske? Wooden loyalty metal. Nej, jeg får den stadigvæk. Jeg ved ikke, hvor den kommer fra. Men nu er vi uden for rækkevidde af den der totem pole. Når vi går her ind, så får vi den øverste, eller den nederste, vi tager os på, en tættere på, så får vi nogle flere. Og den har kun rækkevidde på en 2-3-4 blokke, så den er ikke rigtig værd at. Det var den her år. Ja. Jeg målte fra den forkerte ting, men ja. De har ikke ret lang rækkevidde. Det var det, jeg forsøgte at sige, hvis jeg kunne tale, og det kan jeg ikke. Unker, bunker. Okay, hvad med den her? Den siger ikke noget. Okay, lad os se, hvad vi har herovre. Vi har et nu af de her huse her. Lad os tage de her treated wooden ting. Fordi det skal vi lave ved hjælp af. Hvad hedder det? Der er en hammer der. Lad os tage den. Treated wooden sticks, det skal vi have ved hjælp af. Hvad hedder det der? Creosote oil, og det har vi slet ikke, kommet dertil endnu. Så, men vi kan tage de her wooden storage crates, fordi de er jo ligesom shulker boxes, vi kan samle op og tage med os. Lad os se, om der var noget på første sal. Nogle gange så er der også en kasse heroppe. Det var der ikke. Okay, vi er nede igen nu. Flot. Godt klaret, Alex. Hvad har vi ellers? Vi har endnu en tipi, som er en seng. Det har vi ikke brug for. Hvad er det her? Er der en speciel gut inde i det her hus? Nope. Og de små huse, de har aldrig noget. Tit tager de engang en dør. Det der, det kunne måske være noget specielt. Hvad er der herinde?
Det er en farmer, ham kunne vi måske godt, kan jeg egentlig samle en farm op. Jeg har lavet min backup holding, og der har jeg lavet nogle af de her golden lasso. Det er den måde, jeg har samlet for og kører sammen på. Jeg samlede en farmer op, okay? Det var der ikke nogen, der så, fordi det er ikke hyggeligt at gå og samle folk op. Men var der noget herinde? Det var fast lige på. Der var ikke noget herinde, okay? Det herinde ser specielt ud. Hvad er du? Actual Editions hus. Problemet er, hvis jeg forsøger at harvest den her nu, så går den i stykker. Boom. The block shatters as you try to break it. Maybe it wasn't sturdy enough to be broken. Jeg tror, du skal have et eller andet, jeg ved ikke præcis, hvad det er. Men du skal have et eller andet tool, eller en eller anden evne til, så du kan samle de her op. Hvad er du? En crystallizer. Så jeg kan købe void crystals, og sådan noget, hvis ikke jeg gider at lave dem selv. Black quartz stairs, dem der kan jeg ikke bruge. Den der kan vi tage med. Joink. Det er en af de der small storage crates der. Den kan vi hook. Og så er der ellers nogle ting her. Vi kan ikke tage de der ting, fordi når vi ødelægger dem, så går de bare i stykker. Det der hus, det har vi kigget i. Var der et bibliotek her, eller en... En smed. Det ser ikke sådan ud. Nej, okay. Så der var ikke så meget i den her village. Jeg vil bare lige kigge på den sammen med jer. Fordi jeg havde fundet den. Nu går vi mod vest, så vi burde gå mod hjem. Ja, det derovre. Så jeg smutter hjem, pakker min taske ud, og så finder vi lige ud af, hvad vi skal lave mere i dag. Først har jeg måske lagt mærke til, at hernede, der har jeg fået to af mine hjerter, der er blevet orange. Og det er fordi, at min nutrition her, den har jeg fået op nogle af dem, for jeg har fået højt op grain. Det er fordi, jeg spiser det der brød hele tiden. Og før det spiser jeg masser af kød, vegetable, det er kartofler og gulerødder, æbler og andre grøntsager. Og dairy har jeg fundet en snyd måde at få op på, hvis man kan sige det sådan. Men det er i hvert fald en nem måde at få din dairy op på. Så går herind, malker en ko og drikker mælken. Og det bliver du bare ved med. I går trækker jeg 40 spande mælk eller sådan noget. Og I kan se nu, så har vi 84%. Drikken man spand mere. Og så har vi 86%. Og så kan du få din dairy op på den her måde, så du slipper for, at du skal lave ostekage, eller hvad det nu er. Så du kan bare drikke mælk på den her måde, og så få den her op. Og så skal du så bare sørge for, hvis du har dem alle sammen helt op på 100%, så får du ekstra 10 hjerter. Så nu fik vi 3 her, fordi vi får vores dairy op. Faktisk 3,5. Og det kan være, vi får endnu mere, hvis vi spiser. Ja, 4 har vi nu. Så jo mere, at du har... Jo mere varieret du spiser, jo flere, jo bedre helbred har du, hvis man kan sige det sådan. Så, yes. Jeg synes, at vi skal... Nu mister jeg 37 levels der. Og jeg savner også at kunne enchante. Jeg har nok til at lave... Jeg tror nok, jeg fik samlet noget obsidian op på et tidspunkt. Eller det gjorde jeg ikke, fordi jeg har ikke nogen diamantting. Men de der me-creeps der, de samlede det bare op, da de stødte ind i det. Så jeg har fået 4 obsidian her. Så vi burde kunne lave et enchantment table. Vi har bare ikke nok. Vi skal nok plante dem her og lave en eller anden form for farm. Og det er også derfor, jeg hentede de der køer. Det er jo sådan, så vi kunne få noget læder i gang. Så jeg tænker, hvis vi nu starter med at lave det her, så kan vi i hvert fald få lidt af det sat i gang. Sådan. Og så skal jeg lave på en eller anden måde en farm herude. Det kan være, jeg kan gøre det over i den her side. Eller et andet sted. Det kan være, jeg skal flade det her område ned, og så lave en sugarcane farm her. Ja, det tror jeg vil gøre. Så hvis vi lige tager meat creep her, og så vi går 1, 2, lad os se, den der vej går han ikke, okay. Så vi siger heroverfra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, det er her, og så skal vi gå 7 heroverfra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det er godt nok. Det var her. Fjern den der. Og hvor langt ned skal vi? Vi skal 2 blokke ned. Så jeg graver 2 blokke ned. Boop, boop. Og så ser vi til Meat Creep. Flatten area 13x13. Og så kan jeg som sagt sætte flere af dem i gang, så det går lidt hurtigere. Og det er bare det her, jeg har gjort for at mine items ud. Så nu burde de clear det her område for mig. Så skal jeg så lige fjerne de her ting og sæt sand og nogle vandkanaler og sådan noget. Men ellers så synes jeg, at det her MeCreep, det er sådan en dejlig mod. Den er simpelthen så dejlig nem at have med at gøre, og den koster ikke noget at bruge. Den er rimelig nem at crafte det der lille item, du skal bruge for at kalde på dem. Så
Jeg tror, jeg vil fjerne det der også, og så vil jeg lave nogle vandkanaler, og så få sat en lille sugarcane farm i gang. Så det vil jeg lige arbejde lidt på. Så opbegynder det efterhånden at ligne noget her. Sådan. Så fylder dem der op igen. Og så tager... Oh, nej, det er forkert. Sådan her. Jeg har også fået lyst op her. Så det er rigtig godt. Og så kan vi plante det her. Og det bedste ville jo være, hvis jeg kunne, hvis jeg kunne finde en swamp et eller andet sted. Og hente nogle lily pads. Fordi så vil vi kunne lægge lily pads oven på vandet. Og så når du render rundt for at høste det, så... Så falder du ikke i vandet hele tiden. Men det her, det er også godt nok for nu. Sådan her. Jeg kom til at sætte to ovenpå der. Sådan der. Og der er nogen... Jeg vil godt slå den der F7 fra. Det var for at sørge for, at jeg fik faklet rigtig op igen her bagefter. Der er nogen, der tror, at sugarcane det vokser hurtigere på sand eller på dirt. Det gør ingen forskel. Det er testet op og ned og højre og venstre. Og de vokser lige hurtigt på sand og dirt. Så det er ligegyldigt. Og nu vil jeg en desert. Så kunne jeg lige så godt lige lave det ud af sand på den her måde. Okay, så nu skal de bare have lov til at vokse. Så skal vi huske at fodre køerne, så vi kan få noget læder. Vi har mere herinde. Sådan, hop. Og så skal vi fodre alle de her køer, og så skal vi have lavet et ordentligt enchantment setup. Det vil være rigtig lækkert, men jeg skal også have lavet en XP farm. Og nu har vi næsten lige lavet en sammen over i den anden serie, jeg kører i øjeblikket, så jeg ved ikke, om I har lyst til at se det. Men jeg tror, vi laver noget sådan meget tilsvarende, hvor det bare er en masse spawners. Men jeg kunne også godt tænke mig at prøve at lave den her mega torch her. Jeg har skrevet det ned på min skilte her, hvor jeg skal huske mig selv. Village East Husk Waystone, det har vi gjort. Men mega torch. Den er her. Unlit. Okay. 2 guldblokke, 2 diamanter, 3 torches og noget træ. Okay, så vi skal have guldblokke og diamanter. Og så burde vi sådan set kunne gøre det her. Okay. Boop. Oh yeah, vi kan få 3. Det er nok ikke nødvendigt lige nu. Så vi kan bare stille den her et eller andet sted. Vi kan stille den her over. Sådan. Og så burde der ikke spawne noget her i nærheden. Og vi fandt ud af i den anden modpack, at det er irrelevant om altså spawnere, de spawner stadigvæk selvom der er en megatorch, så de er ligeglade med, om der er en megatorch i nærheden eller ej. Altså hvis du spawner monster ved hjælp af en mobspawner, hvorimod almindelige mobspawners, de kan ikke spawne, hvis der er en megatorch, så den der skal ikke derind i. Jeg skal have lavet et storage system på et tidspunkt, men lidt af gangen, men nu fik vi en mega torch op, vi fik sat en sugarcane farm op. Vi skal nok have hentet nogle spawner, så der skal vi bruge nogle diamanter. Jeg ved ikke, hvor mange vi skal lave. Jeg har jo den her kiste, eller den der backup holding. Det kan være, jeg skal lave en mere af dem. Backup holding. Så skal vi lave en magical wood, som er en bookshelf case tingling. Og en træ. Så hvis vi gør sådan her, og sådan her, og så skal vi have noget guld, og så kan vi lave den her om. Det koster så 4 levels, så du kan kun gøre det i et almindeligt crafting table. Så får du det her magical wood, og det kan man bruge til alt muligt. Du kan lave builder's wands og alle mulige andre ting, og du kan også bruge dem som bookcases. Hvad er det her? Disenchantment generator. Kan vi vide, hvad det er? Furnace generator, enchantment table, og du kan lave en boomerang. Ej, og lave Magical Apple. Hvad gør den? Jeg ved ikke, hvad den gør. Nå. Så yes. Så har vi en af dem der. Så skulle vi have... Hvad skal vi ellers have? Så skal vi have 2 kister. Det kan vi godt gøre. Whoop, sådan. Og så burde vi kunne lave en mere af dem her. Yes. Og jeg har lavet den her over igen. Så vi kan gøre det samme, som vi gjorde over den anden. Så jeg kan finde ud af, hvad der er hvad. Og så... Det er så andre ting. Tools og stuff and things, så det er så den, jeg bare kan putte ting ind i. Okay, så lad os lave nogle af de her... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, det der, det er sikkert godt nok. Sådan. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gjorde det på den her måde. Jeg kunne have gjort det på alle mulige andre måder. Sådan her, og så lave dem her, ligesom vi gjorde sidste gang. Det koster mange diamanter, men det er der ikke lige noget, jeg gør ved. Sådan er det nogle gange. Lad os putte de her ting fra os, vi ikke skal bruge lige nu. For ryddet en lille smule op i vores inventory. Jeg plejer normalt ikke at vise, at jeg rydder op i mit inventory, fordi det er ikke særlig interessant.
Men nu skal vi jo til afsted, så jeg tænkte, vi kunne lige klippe det her med, selvom det giver ikke nogen mening. Okay. Sådan. Det burde være godt nok. Og så kan vi rende over til... Der er en pet cloud mere derovre. Den har jeg ikke hentet endnu. Til den derovre. Og så kan vi samle nogle af de her spawner op. Og så tror jeg bare, at jeg offcam laver noget tilsvarende af det, jeg lavede i den anden serie. Bare et rum, hvor alle spawnerne er inden for rækkevidde, og så de falder ned et eller andet sted. Men nu har vi jo en modpack, hvor der er alle mulige flere muligheder, i og med, at vi har maskiner, der kan slå monsterne ihjel og samle XP op for os eller sådan noget. Og det skal vi nok også komme til på et tidspunkt. Men i starten vil jeg bare godt have mulighed for at få en masse XP, så jeg kan enchant nogle ting. Jeg er træt af, at jeg ikke har silk touch, fordi for eksempel køerne og fårene, de går rundt på jord, i stedet for på græs, fordi jeg har ikke, jeg har simpelthen ikke kunne silk touch det der endnu. Så lad os lige spise de sidste af dem der, og så få den der dernede. Stuff and things, tools skal vi ikke bruge lige nu. Så lad os se. Hold øje med. Jeg tror bare lige, jeg render rundt. I har jo set det her før, hvor jeg bare samler de her. What? Diamond chest transporter. Hold med. Hvorfor kan jeg ikke? Jeg kan samle en kiste op. Jeg kan ikke samle en spawner op. Hvorfor kan jeg ikke samle en spawner op? Hvad? Hvad har vi ellers? Wood, iron, golden, diamond, copper, silver, tin, obsidian. Det kan være, jeg skal lave mod noget andet for at samle en spawner op. Det forstår jeg ikke. Lad mig lige prøve at slå det op, 2 sekunder. Okay, nu har jeg prøvet at sidde og søge lidt på Google for at finde ud af, hvad problemet er. Jeg tror måske, det er blevet slået fra af dem, der har lavet modpacken her. Fordi ifølge almindelige information om, om den her mod her, så skulle de stadigvæk kunne flytte spawners. Men det kan være, at de her deaktiverede det i en eller anden form for config-fil eller sådan noget. Det ved jeg ikke. Det kan også være, at jeg tænkte, det kunne måske være et problem med, at det ikke er vanilla spawners. De nogle af de her spawner, de spawner jo, de spawner monster med armor på og sådan noget. Se for eksempel dem herinde. Så jeg tænkte, det måske kunne være noget af det. Jeg ved det ikke. Det er jo lidt trist. Jeg troede, jeg ville kunne bruge det der. Kan vi ikke tage at falde døde om alle sammen? Det vil jeg sætte pris på. Åh, de der, det er så grimt, det armor, de spawner i sådan en random farver. Okay, hvad har vi herinde? Fakler, slime, det får vi brug for. Fjer, det ved jeg ikke. Væk med det der. Den der væk her. Kan jeg samle den der op? Jeg kan ikke samle dem op. Hvad har du? De der mega ting, vi har fundet. Holding. Hvad gør holding? Increases storage capacity on certain items. Det ved jeg ikke, hvad jeg gør. Lad os prøve at tage den med. Men jeg kan ikke huske, hvad jeg vil sige. Jeg skal tage dem her med, fordi vi får nok brug for dem. Vi skal også i gang med noget Ender.io, fordi de har lavet meget om på Ender.io. Jeg glæder mig til at se, hvad der er sket med det. Jeg tror, det har gjort noget mere kompliceret at bruge Ender.io. Hallo? Så først, I kan huske, at vi skulle ned og hente de der ting nede ved Bedrock. Hej. Au, din bølle. Hop. Nej. Hvad er det? En creeper med en creeper hat på. Han døde af en. Hold op med det. Bølle. Sådan. Jeg var bare have de her sorte. Det er første gang, jeg ser de her sorte crystals her. De plejer at være alle mulige andre farver. Men her er de sorte, så dem vil jeg lige tage med. Hvorfor tog jeg ikke dem der? Sådan. Okay. Ja. Jo, de her soul shards her. Dem her, der kan du bruge. Du kan finde de her shards her, og så kan du opgradere, faktisk. Så hvis du finder en common mega loot case, så kan du opgradere den. What? Nej. Til en bedre kvalitet loot case, så du kan få bedre ting. Au. Jeg blev skudt med pile eller ting. Så den vil jeg lige hænge fast på. Prøv at lade være med at åbne de der loot cases. Og så se, om vi kan opgradere dem, hvis vi finder nogle af de der shards der. Har vi været over det hele efterhånden? Det tror jeg. J. Ja. Jeg tror faktisk også, at jeg har været nede på 3. niveau. Bare fordi, at jeg er... I og med, at jeg har minet meget, så tror jeg, at jeg er endt hernede. Hej. Nej. Jeg skal ikke have dig til at lave hul. Okay. Spise brød.
Bronze Loyalty Battle. Okay, det er fordi, jeg har spillet mere end 10 timer. Så kan vi tage den på. Joink. Bronze. For det havde vi Wooden. Okay. Hej. Nej, du skal ikke. Bølle. Okay. Lad os se, hvad vi har hernede. Der skulle være en Enderman-spawner et eller andet sted. Det plejer der at være her. Jeg kan ikke huske, hvor langt nede den er. Det her, det er skeletter, og de slås med hinanden. Det er godt. Det er simpelthen så dejligt, at du kan spise lynhurtigt, fordi du kan se, når jeg bliver ramt, så... ellers så vil jeg jo... Så vil det tage lang tid for mig at heal min mad tilbage, mit liv tilbage. Så, hvad har vi her i? Fakler. Potion of Regen, det er ligeglad med. Væk med det der. Sådan. Den der. Dem der skal vi heller ikke bringe. Okay, jeg tror bare, jeg vil tulle lidt rundt her. Jeg ved heller ikke, hvor lang videoen er blevet. Nu må vi se. Kan jeg samle den her op? Det kan jeg ikke. Nis. Nå, det kan være forresten... der er en af de her rum her. Nu skal lige lyse op. Det kan være, hvis I ved noget om det her med de her mobspawner, at I så kan fortælle mig, hvad det er, jeg gør forkert, hvis jeg gør noget forkert. Eller om der er ændret noget. Det kan være, nogle af de andre, der spiller den her modpack, de har opdaget noget. Bag ved mange af dem her er der spawners. Yes. Eller så må vi smadre spawnerne, og så må vi lave dem om til powered spawner senere hen. Det kan vi jo gøre, men nu må vi lige se. Lad os lige sætte den der op igen, inden de spawner. Er der ikke en? Jeg plejer nemlig at være en kiste her om bagved. Så der er en mere af de der. Okay, jeg vil råde lidt mere med det her. Vi ses lige om lidt. Nu har jeg prøvet... jeg har gjort level 3 færdig her, tror jeg. Så vi står her er nedgangen til level 4. Og har været i alle de her rum. Måske er der noget her, vi ikke har kigget på. Men alle de spawner, jeg har fundet, har jeg prøvet at se, om jeg kan samle op. Og jeg har ikke kunnet samle en eneste af dem op. Så jeg tror, det er sikkert deaktiveret. Af hvilke årsager ved jeg ikke. Det kan også godt være, at der er nogen, der synes, at det er en overpowered feature. Det kan de måske også have ret i. Men jeg har nu altid godt kunne lide den. Fordi jeg kan godt lide at råde med spawner og se. Jeg kan heller ikke samle den der op. Og det er en helt almindelig vanilla spider spawner, den der. Lad os lige tage de her med. Så det kan være, at vi bliver nødt til at skulle ind i noget powered spawner. Men for at komme ind i powered spawner, så skal vi i gang med... se, jeg slutter den op her. Powered... spawner her. Den her. Så skal vi lave de her ting, vi kender af helt almindeligt. Men vi skal lave den her Industrial Machine Chassis. Og for at lave den, så skal vi først lave den Simple Machine Chassis. Det plejer man ikke at skulle. Og noget, der hedder Industrial Power Coating, som er noget nyt her. Og den her er også lavet. Den skal vi bruge den her Grain of Infinity. Så opskrifterne er lavet om. De er lavet mere kompliceret i Ender.io. Så ja, her har jeg været, kan jeg se. Jeg er kommet fra en anden side. Jeg tror, en af mine mineskakter, de er deroppe. Så jeg bliver ved med at finde de her shards. Hej. Jeg har faktisk fundet et shard, der er den næste level, hvis man kan sige det sådan. Så kan vi samle den op? Vi kan stadigvæk ikke samle den op. Okay. Men jeg tror, at jeg kan kun lige klare mig her på level 3, så jeg tror ikke, vi skal ned på level 4. Så det må vi gøre en anden dag. Er her en af de her kæmpe rum her. Så lad os gøre sådan her, så vi kommer hjem, og så kan vi pakke vores taske ud. Men jeg kan se på videoen, at den er ved at være temmelig lang allerede, så jeg vil simpelthen stoppe for nu. Tusind tak, fordi du kiggede med. Jeg håber, du kunne lide videoen. Hvis du kunne, så ved du, hvad du kan gøre. Og så ses vi altså næste gang. Husk, hvis I har noget feedback, så skriv det meget gerne ned i kommentarerne. Jeg elsker at læse jeres kommentarer. Så tak, fordi du så med. Pas på dig selv. Hej hej.